skal vi hen, lille du? Og sådan gik jeg op til ministeren og sagde, og sagde, dig, følg i følgende, og så hattene. Men du, og det hænger være fuldstændig er du. Wow, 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 så hvad gør vi nu, din gamle skurk? Men han griner bare og sagde, dig, du kan gå sgu færdevold. Wow, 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 så hvad gør